Godmorgen, ven. Og rigtig hjertelig velkommen til en af de allersidste Vlogmas-afsnit. Som I kan se, så er jeg lige stået op. Jeg har lige været ude at gå en lille hurtig tur med min hund. Jeg er stadig hjemme med min mor på Fyn. Og det vil være julen over her. I dag får jeg besøg af min barndomsveninde og hendes mand. De har faktisk været med på min kanal nogle gange efterhånden. Min har jeg kendt lige siden jeg gik i første klasse eller sådan noget. Og de har deres søn med. Han er halvandet, så vidt jeg husker. Og derfor så er jeg lige på vej ned i Brugsen for at købe nogle snacks. Juleaften, der fik I kun 3 Nu har Annemette og hendes mand Markus været her med deres søn, og det var super, super hyggeligt. Vi fik gået lidt ture. Annemette, hun gav mig faktisk min røde læbestift i julegave, så tusind tak til hende. Nu er min ældste lillebror lige stået op, og jeg skal lige huske at sige reklame nu, fordi jeg har indgået et samarbejde med Instax Danmark omkring deres Instax Square SQ6 kamera, som er sådan et brugerdefineret, man selv kan designe. Og så har jeg i samarbejde med min mor faktisk, fordi hun kender mine både rigtig godt, designet det kamera, jeg så lige har givet til Benjamin, fordi Benjamin, han har fået 10 i mundtlig tysk og afsluttet sin, sådan, han har læst nogle fag op og sådan. Og jeg tænkte lige, at det skulle lige fejres. Så derfor så har han fået sådan et kamera, vi har selv designet det, der står Benjamin der på linsen, og hvis man vender den om, så har jeg klistret sådan lidt forskellige noder og noget musik heller for Benjamin. Han er meget musikalsk. Og så følger der så også sådan forskellige farver med, man kan putte hen over linsen, sådan alt efter hvad for en feeling, man gerne vil have på sine billeder, hvis man gerne vil have med lidt grønligt skær og sådan lidt forskelligt. Så det håber jeg, han bliver glad for. Sindssygt. Han er allerede glad. Han er allerede glad. Ja. Det er i hvert fald en virkelig, virkelig god gave i det, synes jeg. Så fik jeg lige sådan en lille før julegave. En lille opvarmningsgave. En opvarmningsgave. Ja, den er så vildere end din egentlige julegave, vil jeg sige. Men, I de her close-up her, vennerne. Benjamin. Det er ham der. Og så her. Det er musikalsk indslag. Nå, venner. Nu sidder jeg i bilen, jeg havde fået set på udligevalget der. Og det gør jeg, fordi jeg skal ud og hente Futte ved toget. Han kommer nemlig lige og er nogle dage her. Inden juleaften, og lige siger god jul til min familie og hygger med os og så videre og så videre, så jeg skal ud og hente ham i Nyborg, og så kører vi tilbage her til Gudbjerg, hvor min mor bor, så det bliver virkelig nice. Let's get going. Jeg savner ham. Jeg har ikke set ham i 2 dage. Det er også meget slemt, jeg ved det godt. Så fandt jeg min søde kæreste, og jeg har lige været inde i Fitnessmål i Nyborg for at hente mit all-in. Det var da jeg og min rejse startede i god gammel Fitnessmål i Nyborg. Og nu er vi lige på vej ind i Føtex, fordi vi skal have noget Max. Det kan vi jo ikke lige ved uden vel. Det er jo meget sjovt. Det kan sgu da være meget lækkert. Hvor meget? Skal vi lige op og se mit gymnasium? Kunne det ikke være hyggeligt? Det er hyggeligt. Når vi har gået, når nu er jeg gået på Nyborg Gymnasium. Det vil du rigtig gerne. Vil du også godt se mit? Nå, nej. Sådan noget gør jeg ikke mig ikke i. Nej, du er blevet self-made. Nu er vi sgu kommet op til Nyborg Gymnasium, og jeg skal lige hurtigt vise Futte, hvor jeg fik hue på henne, for det er fandme nostalgi, mand. Jeg synes, tiden går så hurtigt, og jeg er slet ikke klar til at blive i voksen. Der er jeg bare allerede blevet. Nu er jeg snart færdiguddannet bachelor. Se, herinde, det er idrætslokalerne, hvor jeg havde min sidste eksamen. Det var nemlig en skriftlig. Det var det på IB. Så kom jeg ud fra den der derovre, og løb herovre. Og min mor så stod klar med huden derovre. Ja. Skal vi igen give scenen her? Ja, kom så. 10 liter! 10 liter! Nej, det var herovre. Den her var på græsset. Var det på græsset? Det var på græsset. Jeg skal lige få mig bag med her. Det lige gør... Sådan 2014. Så er vi kommet hjem til min mor, og jeg har lige siddet og skrevet en hel masse noter ned, og min mor kommer til at smid ud den opmærksomhed, så jeg har måske lagt mærke til, at der står et klaver inde i min mors spisestue. Og engang spillede jeg klaver, og når jeg siger engang, så mener jeg altså for virkelig lang tid siden. Som i starten af folkeskolen.
Så jeg kan ikke huske noget, men jeg vil vildt gerne lære det igen, og jeg prøver hårdt, men det skulle være det. Det er det. Skal vi høre, hvor langt jeg er nået indtil videre? Okay. Klokken er lidt over 7, og det betyder, at vi skal til at have noget aftensmad. Jeg har købt noget græsk yoghurt i Føtex. Jeg har aldrig kunne lide det, men lige for tiden, der craver jeg det hele tiden. Det er så mærkeligt. Så tænker jeg lige at tøge nogle af de her franske jordbær. Mm. Græs, yoghurt og franske jordbær, du. Og så er den der mangoer, jeg står og holder. Frosne mangoer og de her frosne jordbær har jeg tænkt mig at tage en lille smule op i mikroovnen og så hælde ud over. Det bliver super lækkert. Det kan jeg mærke. Så ligger vi lige her og venter på tinge. Tænker du drømmer? Ikke også, Bastien? Nu har vi simpelthen sat Love Actually på. Den skal vi se, det er Christmas tradition. Vi skal se den hvert år. Og den ender altid på samme måde alligevel. Det er næsten utroligt. De burde finde på noget nyt. Så fik vi set Love Actually, venner, og jeg tænker sådan set, at jeg på den note vil runde vloggen af og sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses igen i morgen. Nu er der jo ikke særlig mange dage tilbage af vloggen, vel? Så jeg ved ikke, hvad det der var. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, og så håber jeg, at vi ses i morgen, som sagt. Hej.